Ja, tak for invitationen til Marie. Det var en sjov ting at skulle få lov til at fortælle, hvorfor jeg hver eneste år har pushet den her film til jeres stakkels studerende. Og jeg kan jo dårligt huske mere, hvorfor jeg gjorde det. Jeg så filmen der, da den kom, og synes det var en fantastisk film. Og den havde alle de her, kan vi sige, forslag til, hvordan man kunne tænke filosofiske spørgsmål, og derfor så synes jeg, dem var oplagt at gøre. Og så trængte jeg også bare til, at der skulle ske noget andet på øvelsestimerne, end at man skulle svare på spørgsmål. Så der var flere ting, der passer sammen der. Men I ved, hvordan det er med erindring. Det er også noget, det vi skal snakke om i dag og se noget om i dag. Erindring, det er et illusorisk fænomen, så det kan være, at der var andre grunde til, at jeg valgte at sætte Matrix på dengang. Jeg skal prøve at sige lidt om filmen, ud fra dels hvad det er for en slags film, men også ud fra, hvad jeg kan se af videnskabsteoretisk interessante dimensioner, der er ved filmen. Jeg har ikke forberedt så meget, der er ingen slides og så videre, men det håber I kan leve så vældig godt med en dag. Hvor I har spist alt slikket, kan jeg måske ærge mig, jeg ikke tog nogle kedelige slides som hævn. Det må vi have. Matrix kom i biograferne i 1999, instrueret af brødrene Wachowski, og satte med det samme nye standard for, hvordan man skal lave sci-fi og actionfilm med kameraføring og de andre cinematografiske greb. Uden at jeg sådan skal gå ind på en hel masse med film, I har set den, de fleste af jer formentlig, så handler den jo om den her utilpassede programmør. Nogle herinde måske også kender den rolle. Thomas A. Anderson, som om natten har en anden identitet og kalder sig Neo, som er en forholdsvis berygtet og irriterende hacker, som konstant også stiller sin egen tilværelse til diskussion og overvejer den. Han blev kontaktet på et kritisk tidspunkt af en berygtet superhacker, Morpheus, som i løbet af nogle samtaler overtaler Neo til at tage en rød pille, og dermed også få vist, hvad det er for en illusorisk verden, han lever i. Efter nogle 20 spiser han den her røde pille, og så ser man den her meget dramatiske skifte fra sådan en storby sammenhæng, og så til en eller anden kæmpe grotte, hvor Neo han ligger i sådan en ursuppe nærmest, et kar, kæmpestort kar, og forbundet med alle mulige ledninger på den ene og den anden måde. Og han ligger sammen med tusinder, og måske endda millioner af andre lignende mennesker i de her kar. Og det, der så fremgår, det er jo, at de er faktisk, det er den virkelige verden, den her, hvor de lever som de her fødeemner for maskinerne, der har overtaget verden, og så har brug for noget elektrokemisk energi og for noget varme, som de her mennesker kan producere. Men samtidig skal vi også være sikre på, at de her mennesker ikke tager ud af karren og ødelægger den gode strømforbindelse osv., så man skal have bøvl med det. Så derfor har man skabt den her kunstige verden, The Matrix, som er den verden, man så har låst det menneskelige sind inde i. Så vi oplever som mennesker, at vi lever godt og på mange mulige måder interessant i den her The Matrix, men samtidig så er vi altså de her fødeemner for maskinerne og deres behov i deres verden. Og det er sådan nogle, altså mere vil jeg egentlig ikke sige om filmen og dens emne, det kommer til at fremkomme lidt, men det der er interessant ved det, det er, at det peger på nogle fuldstændig basale filosofiske emner, som vi kender fra langt tilbage i historien. Der er en udmærket bog, der hedder The Matrix and Philosophy, redigeret af William Irving, som tager mange af de her emner op, hvis nogen skulle have lyst til det. Men vi kan gå tilbage til de gamle grækere, Sokrates, og nu kan jeg se, at nogen begynder at rulle med øjnene, nu skal han til at holde lidt af sine foredrag, bare roligt. Jeg vil bare pege på Sokrates, som vi kender som den her filosof, der taler i samspil med hvordan byen eller livet leves i den græske bystat, og Platon beskriver Sokrates og hans liv. Sokrates er på en mission fra guden Apollo, og den opgave, han har, den gode Sokrates, det er at vække Athens befolkning af deres slummer. Neo, han er og får i hvert fald en mission, som er at redde menneskeheden fra et uerkendt slaveforhold, også fra en slummer, kan man sige, og en forståelse af, at de lever i et slaveforhold til kunstig intelligens og maskintyranni. Det, der driver Neo og Trinity, hans senere kæreste, det er spørgsmål, hvad er The Matrix? Sokrates, på den ene side, han har
et ønske om, hvad er meningen med livet, som et spørgsmål. Og et eller andet sted, så ligner de to spørgsmål hinanden. Sokrates' kontakt til guderne, den sker via oraklet i Delphi, og som vi vil se i filmen, eller også vi ved allerede, så i Matrix er der også et orakel. Det er oraklet i lejligheden, som fortæller Morpheus på et tidligt tidspunkt, at han vil finde den her den eneste, der vil kunne redde verden fra jerngrebet i den her Matrix og befri menneskeheden, undskyld. Og måske er det her Neo, det ved vi ikke i starten. Det skal jeg selvfølgelig heller ikke afsløre for dem, der ikke har set den. Hvis vi sådan ser på nogle af de ting, der foregår i filmen, sådan ud fra klassiske billeder, så har vi hulelignelsen. Hvis ikke I kender den, så er det en af Platon, der beskriver den. Det er Sokrates, der fortæller om den der hulelignelse. Man skal forestille sig, at menneskeheden, det er nogen, der sidder i en hule. De har siden barndommen været låst fast i stole, med hænderne sådan her fæstnet foran sig og hovedet, så de ikke kan dreje hovedet til siderne. Og foran sig, så ser de bare væggen i hulen, og de hører nogle lyde, som tilsyneladende kommer fra de figurer og ting, der bevæger sig på hulen. Det de ikke ved, det er, at der er mænd og kvinder bagved dem på en forhøjning, som går rundt med nogle figurer, som bærer frem og tilbage heroppe. Og bagved de mennesker er der en stort bål, som kaster skyggerne hen på hulevæggen. Og når de her figurer, de mennesker, der går rundt op og bag figurerne, de taler, så er der et ekko, der kastes hen på den væg der. Det ved de ikke, fordi de kan ikke vende hovedet. De kan ikke orientere sig andre steder hen end op på væggen foran sig. Så det vil sige, for dem er der ikke anden virkelighed end den, de kender fra hulevæggen, og den, de kender fra ekkoet. Så de har ikke grund til at tro, der findes noget som helst andet. Sokrates og Platon, hvad ham vil sige, at filosofen, og det kunne vi så også oversætte til Neo eller en anden, skal prøve at vriste sig fri fra den der hulevæg og tage de her armbånd af, og så vende sig om, og så se, at der er et eller andet bagved, der er en bagvedliggende virkelighed. Men de fleste har ikke lyst til det. Det er faktisk ikke særlig rart at forlade den der virkelighed, den trygge, rare virkelighed, hvor man kigger på hulevæggen. Hvis I ser i Matrix, så er det også lidt det samme. Der er en tryg, behagelig virkelighed. Der er en af dem, der sidder i Nebukadneser, det her rumskib, eller den her maskine, hvor de her oprørere, de sidder i, som faktisk har allieret sig med maskinerne, fordi han dermed kan få lov til at vende tilbage til gode, trygge Matrix. Så det er et klassisk tema, vi har fat i her. Et andet tema, som jo er beslægtet med det her, det er, at antagelsen er, at man kan lægge folk i kar, og så kan de opleve verden. Simpelthen ved, at man sætter nogle ledninger ind i hovedet på dem, og så oplever de en god, rar, behagelig Matrix-verden for de flestes vedkommende. Og det er en gammel filosofisk diskussion om man kan have hjerner i kar. Det man typisk snakker om i filosofi, det er, at vi alle sammen herinde i virkeligheden ligger i et næringskar, hvor der så er elektroder forbundet til hovedet af os, og så sender man stimuli ind i vores hoveder, og vi har en oplevelse af, at vi ser ting, vi hører ting, og vi lugter og smager ting, og vi kan have forskellige typer af oplevelser. Jeg kan tænke, nu vil jeg have noget slik. Nej, det vil jeg ikke, men jeg vil have nogle kager. Og så kan jeg så tænke, nu vil jeg rejse mig, eller gå herfra og derhen og have kager. Og så kan man så udefra stimulere mig sådan, så jeg oplever det, så jeg hen og fik nogle kager. Så det er den der idé om, en filosofisk idé, kan det være sådan, at vi mennesker i virkeligheden bare er sådan nogle hjerner i kar. Der er ikke nogen krop, der er ikke andet end den her hjerne, som er forbundet, og så er der nogen, det kan være en stor manipulerende supercomputer, men det kunne jo også være, at det var en ond dæmon, som det var hos Descartes, hvis I kan huske det. Nogle af jer kan, hvad venlig at sige det, nogle af jer kan. Den onde dæmon hos Descartes, der vil snyde os og bedrage os. Så vi ved det faktisk ikke, ud fra den betragtning, om vi bare er de her hjerner, der ligger i hver sit kar, og så har en oplevelse af, at vi snakker med andre mennesker. Det kan jo i virkeligheden være, at der ikke findes andre mennesker end mig i det her rum. Jeg har bare en oplevelse af, at jeg ligger i et kar, og jeg står her og snakker foran jer, men at I slet ikke findes. Kan vi finde ud af det? Det er spørgsmålet også. Og der har vi jo henvendt, jeg allerede berørt Descartes, som den her person, der egentlig siger noget af den stil, men vi kan godt fastslå, at det vi ved med absolut sikkerhed, det er, at vi kan tænke. Alt det andet, det kan vi rejse tvivl om. Også. Det kan være, at en ond dæmon bedrager os.
Og så er det så alt det der med, at han så konkluderer, så er der også noget fuldkommen og en Gud, og Gud vil ikke snyde os osv. Men han har etableret, at vi kan være eksisterende udelukkende som tænkende ting. Så for ham vil der være mulighed for, at vi kunne være sådan nogle hjerner i kar. Så er det så den gode Merleau-Ponty kommer. Det var en lang rammevej for ham ind i billedet, men nødvendigt alligevel. Merleau-Ponty vil jo sige, at vi grundlæggende set er i verden via vores kropslige erfaring af verden. Så vi kan ikke bare være hjerner. Vi må først og fremmest være kropslige erfaring. Og via kropslig erfaring er vi til stede i verden. Så derfor så vil det ikke være muligt først og fremmest at opleve verden som en ren hjerne. Der må være en krop, som har lært os, hvordan noget er hårdt, hvordan noget gør nas, når man trykker på det, hvordan noget kunne smage, hvis man havde noget af det. Slik for eksempel. Og så videre, og så videre. Så kroppen er en fuldstændig basal forudsætning for, at vi kan være til som mennesker, vil man så kunne sige en bestemt udlægning af Merleau-Ponty. Og det er selvfølgelig det, der gjorde, at jeg synes, at det var interessant at se Matrix i sammenhæng med kurset. Fordi man kan sige, at den der virkelige rå verden, hvor man er bragt ud af vildfarelsen, at man lever den her Matrix-verden, så skal man lære at begå sig på nogle helt andre måder end i The Matrix, hvor man får plukket ind, at nu er man på den og den måde, eller nu kan man da have et karriereforløb, eller hvad må det være. Så Merleau-Ponty vil være et argument, kan man sige, for at det ikke kan lade sig gøre at være den her rene Matrix-virkelighed. Så er der så nogen, der vil sige, jamen, hvis nu vi tænker Merleau-Ponty på en anden måde, og det er det sidste, jeg vil sige her, nemlig at hvis det kun er oplevelsen af at have en krop, som er afgørende, må vi så ikke sige, at de mennesker i The Matrix, de har en oplevelse af at have en krop. Der er en flot kvinde, der er en flot mand, eller der er nogen, som truer mig, eller noget andet, og det kan gøre nas, hvis de slår mig, osv. Så er det sådan, at Merleau-Ponty, han løser problemet for os filosofisk? Det er der andre, der vil sige. Altså, hvordan skal vi forstå Merleau-Ponty i den her sammenhæng? Og jeg vil selvfølgelig ikke komme med nogen løsning på det, men bare pege på, at filmen den rejser den her type af spørgsmål om illusionens verden og den virkelige verden. Og hvad I så svarede i øvelsestimerne, det kan jeg jo ikke sige noget om. Men jeg vil pege på, at The Matrix for mig at se ligesom en anden af mine favoritfilm, The Blade Runner, med hovedpersonen, som i øvrigt hedder Descartes, også, ikke mindst, og selvfølgelig i klar forlængelse af Descartes. Også, altså det er en film, der formår at rejse den her type af basale spørgsmål. Det sidste, jeg vil sige, det er så ordet Matrix. Det har en interessant etymologi. På den ene side, så betyder det jo et eller andet ark, et eller andet system med søjler og rækker, hvor i man kan have en matematisk orden, hvor i man kan have en logisk styret række af ting. Altså selvfølgelig det samme, som man kan have i en matrice til et computerprogram. Men roden til Matrix, den har det latinske ord for avlsdyr. Det har noget at gøre med matrix, det er fra ordet mater osv. Så vi har også noget med, det ved jeg ikke om det er en tilsætning, men i hvert fald matrix kan også oprindeligt betyde noget med de her dyr, der avler. Så kan man så tænke på de her mennesker, der ligger i deres kar og avler. Det var ordene, og så vil jeg ikke forstyrre mere.